Det er Lone fra Grå Kunst. Jeg vil vise dig, hvordan du kan hente projektvejledning fra MySonet-projektet til Stoffersys adventskalender. Jeg klikker på linket, og så kommer jeg ind i MySonet Project Creator, og så ruller jeg hele vejen ned i bunden. Og så trykker jeg her, at jeg skal først gå ind og logge mig på min konto for at gemme projektet, så jeg klikker en gang her, og så logger jeg mig på. Nu er jeg logget ind på MySonet, så skal jeg lige tilbage på siden, hvor jeg kunne downloade projektet, og så trykker jeg en gang mere på det, og kører ned igen. Og så kan jeg gemme projektet ved at klikke her. Og så kunne I se hernede i bunden, at der stod, at mit projekt det var blevet slettet. Det er desværre en fejl i oversættelsen, der gør, at der står, at projektet er slettet. I kan være helt rolige, at nu er projektet gemt. Jeg går tilbage til velkommen til Project Creator. Og så går jeg ind, og så klikker jeg på projekter. Og så kan I se her, at der ligger min test. Og så ligger der god jul, flagranken. Nu kunne jeg godt slette den her test, der ligger heroppe nu, fordi nu har jeg fået plads, som jeg viste i en tidligere video, har jeg nu fået oprettet plads herinde i Project Creator til at kan gemme. Så jeg kunne egentlig godt slette den der op, men nu ligger min god jul projekt her. Og så kan jeg følge trin for trin, hvad jeg skal gøre hele vejen ned. Har du en wifi-maskine, har du også mulighed for at følge trin for trin på din broderimaskine. Rigtig god fornøjelse!